Eksoplaneter er planeter, der ligesom Jorden bevæger sig rundt om en stjerne. Der bliver forsket relativt meget i eksoplaneter, både fordi det er spændende for os at finde ud af, om der findes intelligent liv andre steder i universet, eller om mennesket eventuelt vil kunne bo på en anden planet. De første eksoplaneter blev først fundet i 1990'erne. De blev fundet med en metode, som man kalder radialhastighedsmetoden eller rødforskydning. Radialhastighedsmetoden handler om gravitationskraften mellem stjernen og planeten. Stjernen får nemlig sin egen cirkelbane og bevæger sig skiftevis lidt hen imod og lidt væk fra os. Det giver altså en variation i rødforskydningen. Hvis vi kender massen af stjernen, kan vi altså beregne planetens størrelse ud fra den gravitation, den påvirker stjernen med. Hvis man kigger på et emissionsspektrum, vil man kunne se, at der er mindre eller mere rødforskydning. Det kan man se via sinusbølgerne. Radialhastighedsmetoden kræver dog, at planeten fra Jordens synspunkt bevæger sig ind foran stjernen. En anden metode, man bruger til at finde eksoplaneter, kaldes transitmetoden. Med transitmetoden måler vi intensiteten af det indkommende lys fra en stjerne. Når en planet passerer forbi en stjerne, vil intensiteten af lyset altså mindskes. Størrelsen af planeten bestemmer, hvor meget intensiteten formindskes. Vi har via et forsøg forsøgt at vise, hvordan transitmetoden fungerer, og forsøgt at vise, hvordan lysintensiteten bliver påvirket, alt efter hvor stor en planet, der kommer ind foran lyset eller stjernen. I vores forsøg brugte vi runde papskiver til at illustrere planeterne, som bevæger sig ind foran stjernen eller lyset, får man pære, som det var i vores forsøg. På grafen kan man se, hvordan lysintensiteten falder, når en planet bevæger sig ind foran stjernen. Da vi havde regnet den procentvise dækning af lyset fra pæren for hver planeterne, kunne vi lave en graf, der viser sammenhængen mellem planetens størrelse og lysintensiteten. Som man kan se ud fra grafen er sammenhængen altså, at jo større planeten er, jo større en del af lyset vil den også dække. Vores graf er dog ikke 100% korrekt, da den i virkeligheden skulle have været helt lineær, men der kan være nogle små fejl i målingerne. Men forsøget viste fint, hvordan transitmetoden kan bruges. Transitmetoden er også smart, fordi man kan finde planetens densitet på den måde.